Velkommen til Zulu Kultur Tur i Tur, hvor vi i dag er taget til Odense, nærmere bestemt H.C. Andersens hus og fødested. Og med mig, der har jeg Birte Rigemor, naturvejleder og hobbylitterat. Og Birte, hvorfor synes du, vi skal besøge H.C. Andersens hus? Det er noget med noget brit. Noget med noget? Noget med noget brit, kom on! Vi skal os derned. Ja. Birte er meget ivrig. H.C. Andersen, han er jo en af vores allerstørste, måske den største forfatter, vi nogensinde har haft. Hamse Anders. Det er H.C. Hans Christian Andersen. Den går lige fjams. Den spytter af sig selv. Hvis vi skal fat efter, eller fat i en læge eller noget. Der kommer fuglelort ud af mig om foran i den forreste belønningshul. Ja. Ja, vi er der. Og her, der kan du så se et billede af H.C. Andersen. Han ligner en doven stork. Så er han ved til jødisk frisør. Du synes, en af de store ting i dit liv, det var, da du åbnede den første bog med et H.C. Andersen eventyr. Nej. Fandme om jeg gider at læse de bøger. Nej, jeg bare her. Ja, Birte, det kan også være, at vi skal trække hernede i mindesalen. Hold da op, hva' Birte. Det her, det er simpelthen mindehallen. Ligesom Hulomajehus. Hvis du gør sådan. Hvad er dit favoriteventyr? Jeg skylder en her Obeusen 80.000. Kom, vi skal ned til Hamse Anders. Herinde, bag ved døren, der gemmer sig simpelthen H.C. Andersens fødehjem. Det er uinteressant. Jamen, det er jo grunden til, at vi er. Det er uinteressant. Det kunne jo faktisk være her, hvor værstedet her, hvor H.C. Andersens egen mor sad. Hamse. Det var Hamse helt. Jamen, han er jo død. Nej. Han er ude efter bajersaft. Kom, vi skal lede efter Hamse. Jeg tror, Pia, der er lidt rørt over øjeblikket. Kom, så får vi lige noget bajersaft og lidt belønning til mig. Du skal belønne mig til de tip, den er væk og begraver op i mig. Birte, vi skal ikke, hvis de finder ud af det. Ja, jeg tror, vi må konkludere, at Birte, hun er slået helt ud. Så jeg tror også, det er på tide, at vi siger tak for Zulu Kultur Tur Retur denne gang i H.C. Andersens fødegård.